Lexus RZ450E. Det er simpelthen navnet på den her nye elbil, som lige er på vej til Danmark nu. Den kommer her i marts måned, april måned, og det vil sige, at man kan bestille den allerede nu. Det er Lexus' første helt rigtige elbil. Når jeg siger helt rigtigt, så er det fordi, at det her er en bil, der er moderne fra forkofanger til bagkofanger. Den er bygget over den samme platform, som Toyota også anvender med den, der hedder BZ4X. Men her har man altså ikke bare sat et Lexus-skilt på Toyota-udgaven. Den er helt anderledes. For eksempel fås den kun med fjulstræk. Den har kraftigere motorer, har 313 hestekræfter. Og så har den et batteri, der giver ca. 440 km rækkevidde. Og det vil sige, at det her det burde altså være en bil, der kunne leve op til de danske hvad kan man sige, krav, som de fleste danske elbilskøbere har. Inde i bilen, der er det selvfølgelig en Lexus også, på den måde, at Lexus har Fuldkommen ændret instrumentbordet, der er lavet lækre materialer overalt og har fået den her typiske Lexus interiørfornemmelse, som man kender fra mange af deres andre biler. Det vil sige, at det er en høj grad af komfort. Prisen på bilen, den er til gengæld i den rigtig interessante ende. Den starter på 570.000 kroner for den billigste udgave, så Velamærk er meget flot udstyret og så sætter man kryds ved det hele og vil have alt, så hedder det ca. 700.000, så kan den altså heller ikke blive dyrere. Bilen her, den kan udstyres med anhængertræk, den må trække op til 750 kg. Der er i fem sædepladser i bilen og et relativt pænt bagagerum med en dyb kælder. Lad os lige prøve at kigge en gang ind i bilen her. Se, så sidder man her i Lexus, og den første ting, man lægger mærke til, det er den her kæmpe skærm, der er flot og integreret i instrumentpanelet her. Og det er selvfølgelig her, man har mulighed for at betjene bilens mange funktioner. Men det, ud over skærmen, så har vi også det her meget digitale instrumenthus, hvor vi har hastigheden. Og for det ikke skal være nok, så har man altså også i salg den her udgave et head-up display, der viser hastigheden op i forruden. Der er ikke så mange egentlig knapper at betjene her. Der er en gearvælger og parkeringsbrems. Det er det her i midterkonsollen det er relativt nemt at have med at gøre, at man lige drejer en gang, når man skal frem eller tilbage. Men jeg vil sige, der er en dum ting. Det er, når man kører med den i D, og så åbner døren, så går den altså ikke selv i P. Det kan give visse farlige situationer. Bilen her er ellers meget nem og enkel at køre. Den, vi har her, det har jo et almindeligt rundt rest, som I kan se her. Den så også i en udgave med det her One Motion Grip, hvor man altså kun har et meget hvad kan simpelt ret med to håndtag. Og det er så det, der hedder drive-by-wire. Det vil sige, at der er ikke er nogen fysisk forbindelse mellem rettet og styretøjet. Og derfor har man de små bevægelser, når man drejer bilen. Men det kommer først i 2025, altså om et par år. Så indtil da, så må man leve med det her udmærket runde ret, som jeg i virkeligheden tror, at de fleste også vil synes bedre om. Alt i alt, må sige, en, en lækker kabine her, men også med visse steder, hvor man siger, at materialerne de er måske ikke helt, som man havde forventet. Men det er altså heller ikke en bil til flere millioner, det er en bil til en 600-700.000 kroner, og så får man det her, og det synes jeg egentlig matcher bilen meget godt. Det vi ser her, det er solsaget i en Lexus RZ, hvor man ved tryk på en knap kan få det til at skifte på den måde, at nu kan man se igennem det, og nu trykker vi på knappen, og vupti, så blev det helt blindet af. Og man trykker en gang til på knappen, bupti, så kan man se igennem. Det er altså smart. Det betyder, at man slipper fra den her øh, hvad kan man sige, solgardin, som mange biler har nede under. Og det betyder, at man selvfølgelig slipper for at køre det frem og tilbage. Men det giver også lidt ekstra loftshøjde. Se, så har vi prøvet at kigge nærmere på Lexus RZ, som den hedder her. Og man siger, det er jo rigtig spændende det her, fordi det her det viser, hvordan vi kan forvente os, fremtiden kommer til at se ud. Vi ved, at der kommer en lang række af elbiler, både fra Lexus og Toyota og øvrigt alle andre bilproducenter. Lige præcis Lexus her, der må jeg sige, det er en god første udgave, vi får af deres elbil her. Det virker som om, at køregenskaberne er lækre. Rækkevidden er rimelig, i hvert fald når vi kigger på den på papiret. Og det dynamiske oplevelse af bilen, den er faktisk rigtig sjov. Vi ved også, at øh, konkurrenterne de ligger altså arbejder med nogle rækkevidder, der er væsentligt bedre. Der må vi selvfølgelig antage, at Lexus kommer med udgaver med større batterier på et tidspunkt. Men indtil videre, så må man sige, at det her det er faktisk en bil, der er konkurrencedygtig og godt kan måle sig med konkurrenterne i det marked, vi befinder os i nu i 2023.